DT-107, vores lille, ret fornuftigt priset stofdome, silkedome, 1 tom. Den har en følsomhed på 89 dB, som gør, at den tit kan spille i et system uden elpad, det vil sige uden nogen form for reducering i effekt. Og den spiller linær op til 22 kHz, så meget, meget flot karakteristik, som I kan se her på vores hjemmeside. Hvis du har købt, eller er i sinde at købe Canary, er den her et ret godt upgrade i stedet for DTM-104, som er godt nok er et fantastisk køb til pengene. Men hvis du gerne vil have lidt mere klarhed i diskanten, så er den her helt sikkert budet